modgang er med til at definere, hvem man er. Så kan jeg huske, at jeg sådan svæver i luften og bare tænker, okay, slut. Man har hørt sine holdkammerater brokse over, at de skal ud på banen en kold vinterdag, og man er bare sådan, jeg vil gerne bytte. Det var bare en utrolig følelse, man havde. Fantastisk. Jeg tror aldrig, jeg har skræget før på en bane, men det får jeg at vide, jeg gør der. Så jeg følte jo virkelig, at mit ben sad forkert. Men så fortog smerten sig. Og så ved jeg ikke, så tænkte jeg ikke så fornuftigt mere, fordi så tænkte jeg, at jeg skulle op og løbe på det og se, om jeg kunne spille videre. Så får jeg lige kompressionsbind på, og så tænker jeg, at top dollar, den er der. Og så løber jeg op mod midterlinjen igen og ind på banen. Måske lidt spændt / nervøs for at skulle få bolden, og hvordan knæet nu reagerede, for jeg kunne godt mærke, at der var et eller andet, der ikke var sådan helt fantastisk. Men så kommer der en bold, hvor jeg kan få en god aktion, så jeg tænker, at jeg skal ind i den der tackling. Så det gør jeg, og så kan jeg huske, at jeg sådan svæver i luften og bare tænker, okay, slut. Disciplin er nok det første ord, jeg tænker på. Og så vil egentlig også håb og tro på, at det kan lade sig gøre. Optimisme. Man kommer til at stå over for et langt, hårdt forløb. Hvor at det er en slags træning, du ikke synes er den fedeste træning. Det er ikke noget, du ville gøre, hvis nu du havde valget. Så jeg tror, det er rigtig vigtigt, at man prøver at vende det negative. Altså sådan, finde det positive frem, fordi der er noget positivt ved det. Jeg har fået muligheden for at træne noget et helt år, som jeg ikke vil have muligheden for, hvis nu jeg spillede fodbold. Jeg er blevet så meget fysisk stærkere, og det har hjulpet mig som fodboldspiller også. Men så er jeg også blevet mentalt stærkere og lært at sætte pris på fodbolden på en helt anden måde. Fordi man har prøvet at stå på tribunen, fordi man har hørt sine holdkammerater brokse over, at de skal ud på banen en kold vinterdag, og man er bare sådan, jeg vil gerne bytte. Tag du over i den varme styrke, og så tager jeg ud på banen. Man har bare været det igennem, så man nyder bare at kunne spille fodbold nu her, når man endelig har det godt igen. Det var super godt at være tilbage. Super fedt at få comeback. Det var stort. Det var lige at sætte hak ved et mål. Et af de større mål. Så mega fedt at være tilbage. Glæde. Og stolthed. Det var bare en utrolig følelse, man havde. Fantastisk. Og sådan lidt mærkeligt, altså svært at beskrive. Det var utrolig stort. Og også rørende. Jamen, jeg tror bare, at det var et øjeblik, man havde set for sig i så lang tid. Under hele forløbet, under skadesforløbet. Så at det lige pludselig gik i opfyldelse, det var virkelig stort og rørende og ja, utrolig mærkeligt. Det var det. Det var faktisk svært.